Den kommer til at gå efter at vinde runden, så er det idiotisk at prøve på at have en job. Meget med, rigtig meget med, rigtig meget med. Bro, jeg må lukke mig nu ind. Luk mig ind. Jeg vil ind. Men det, jeg vil ind. Kofu lister synes hele vejen til, jeg kan ikke engang nå ind, før de andre kan spotte mig. De kan jo høre dig, hvis du kommer løbende alligevel, bro. Nej, det prøver jeg. De løber så meget, at det er dårligt for mig at høre. Det skete forleden for mig, det der. Nå.